Jeg føler mig virkelig, hvis jeg sådan skulle beskrive mig selv, så dansk maler. Og det er jeg af fuldkommen hengivenhed til det danske landskab, som jeg er vokset op i. For mig, der er det at male virkelig et kald. Det kan lyde utroligt banalt, men der er ikke noget andet. Det er det, jeg skal. Jeg er taknemmelig det øjeblik, jeg kan mærke, at nu er billedet det, det skal være. Og jeg har givet det alt, og nu er det det, og så må det klare sig selv.